Godmorgen alle sammen. Hvad hedder det? Bare en lille bitte announcement her, som du har sikkert allerede set det på titlen. Men Verbos podcast udkommer ikke længere på den her YouTube-kanal, men er rykket over til sin egen YouTube-kanal, som der er link til nede i beskrivelsen. Og det er faktisk så belejligt, at der er et nyt afsnit i dag, som man kan høre på den anden YouTube-kanal, som hedder Verbos podcast. Man kan også høre den på Spotify, man kan høre den på Apple Podcast. Så det er bare mega nice. Så hvis du følger den her YouTube-kanal på grund af Verbos podcast, så unsubscribe, mener du godt kunne tænke dig at følge mig. Og hop over og subscribe over hos Verbos podcast. Fordi så er du sikker på, at hvis du følger med her på YouTube i Verbos podcast, så kan du få den direkte i dit feed. Så yes, hvad hedder det? Ha' en rigtig god dag. Jeg er på vej på arbejde, jeg håber, du får en rigtig god dag, og hop over og subscribe til Verbos podcast. Vi ses!